Vi er ikke helt færdige endnu. For endnu en gæst skal forlade Paradise Hotel i aften. Velkommen tilbage, Linse. Du og Stephanie, I kom ind på hotellet under særlige forhold, under en særlig aftale. Hvad gik den ud på? Den gik ud på, at Stephanie og jeg skulle være på besøg her i 4 dage, og så skulle vi forlade hotellet igen. Godt. Stephanie, du må gerne komme herop til din mor. Marco, du står nu uden partner. Jeg har det hele helvede til, fordi at jeg synes bare, at Stephanie er en fantastisk pige. Ja, det ved jeg ikke. Jeg får min sag for nu. Sikker på, at jeg også skal klare det på en eller anden måde. Er du ked af at miste Stephanie? Jeg er utrolig ked af at miste Stephanie. Allerede på 3 dage, så betyder hun utrolig meget for mig. Vi klinger bare totalt godt. Både humørmæssigt, jamen bare personlighedsmæssigt, tror jeg. Vi kommer godt ud af det med hinanden. Så det er jeg utrolig ked af. Stephanie, hvordan har det været for dig at være på Paradise Hotel? Det har været så fedt. Altså, jeg har hygget mig, og jeg har mødt nogle totalt blade mennesker, og især Marco og Stefan. Og så mine 2 piger. Jeg synes, det er forfærdeligt, jeg hader det. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville græde, ved at græde ikke. Jeg er bare lidt følelsesladet nu, tror jeg. Hvad der gør dig så følelsesladet? Jeg kan ikke lide at sove folk. Marco, undskyld, men jeg kunne ikke sige det til dig jo, vel? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg kommer til at savne dig rigtig, rigtig meget. Jeg kommer til at savne vores små skænderier om aftenen, inden vi lægger os til at sove. Jamen, jeg kommer bare til at savne dit nærvær. Det gør jeg sgu. Så du er fantastisk. Vi ses derhjemme. Jeg bærer ikke nag over for Stephanie. Jeg er bare skide ked af og irriteret over at miste hende som partner. Stephanie? Ja? Du må meget gerne sige farvel til alle andre. Jeg er utrolig ked af, at jeg skulle forlade hotellet. Jeg vil allerhelst blive her, og jeg har det helvede til. Jeg vil ikke hjem. Hey. Undskyld. Det er okay. Jeg er rigtig, rigtig ked af, at jeg skulle forlade Marco. Linse og Stephanie, tak for denne gang. Tak til. Kan I to komme rigtig godt hjem? Der fik jeg lige et wake-up call, hvor jeg sådan